Du kommer fra en forening mod curling. Kan du fortælle lidt om, hvordan det foregår? Jamen det vi gør, det er, at vi lægger på lur blandt bande til en curlingturnering. Og sten så glider hen ad banen, så springer frem, vælter dem kosten, og så smadrer vi dem. Hvad gør I så efter, jeg vælter dem med kosten og smadrer dem? Så knæpper vi dem i 4 til 5 dage, så de kan se, hvor fucking nederen curling er, mand. Curling var der kun i 4 dage. Du kommer fra en forening mod trompetister. Kan du fortælle mig lidt, hvad det går ud på? Jamen, det kan fx være, at vi ligger på lur bag Slagelse Musikhus. Og så når der kommer sådan en taber-trompetist gående, så springer vi frem, lægger ham i lænker, og så smadrer vi ham. Hvad gør I så efter, I har lagt ham i lænker og smadret ham? Så knipper vi ham med en trompet, så han kan se, hvor fucking nederen håndmusik er. Du kommer fra en forening mod World of Warcraft. Kan du fortælle mig lidt, hvad det går ud på? Det er for eksempel godt, at jeg blev på lur ude foran en natcafé. Og når så kommer sådan en klam nuke ud med langt fedtet hår og gule bumser, så springer vi frem, og så damager vi hans XP. Damager hans XP? Ja, vi smadrer ham, mand. Hvad er det, du ikke forstår, mand? Hvad gør I så efter, I har smadret ham? Så klipper vi hans hår af, prikker hans bumser ud med vores pikkemand, så han kan se, hvad fucking nederen wow det er, mand. Du kommer fra en forening imod curling. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Det vi gør, det er, at vi lægger på lur bag en bande til en curlingturnering. Og når sten så glider hen ad banen, så springer vi frem, vælter dem med vores koste, og så smadrer vi dem. Hvad gør I så efter, I har smadret dem? Så knæpper vi dem i 5 dage, så de kan se, hvor fucking langtrukken curling er, mand. Men curling var der kun i 4 dage. Du kommer fra en forening mod trompetister. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Det kan fx være, at vi ligger på lur bag Slagelse Musikhus. Og når så kommer en fucking trompetist gående, så springer vi frem, lægger ham i lænker, og så smadrer vi ham. Hvad gør I så efter, I har lagt ham i lænker og smadret ham? Så knæpper vi ham med en trompet, så han kan se, hvor fucking nederen hornmusik er, mand. Du kommer fra en forening mod curling. Kan du fortælle mig lidt, hvad det går ud på? Det vi gør, det er, at vi lægger på lur bag en bande til en curlingturnering. Når sten så glider hen ad banen, så springer vi frem, vælter dem med kosten, og så smadrer vi dem. Hvad gør I så efter, I har væltet dem med kosten og smadret dem? Så knipper vi i 5 dage, så de kan se, hvor fucking langtrukken curling er, mand. Jamen, curling var jo ikke 5 dage. Du kommer fra en forening imod World of Warcraft. Hvad går det ud på? Det kan fx være, at vi lægger på lur ude for en netbutik. Og så kommer en fucking klam noob ud med langt fedtet hår og gule bumser. Springer frem, og så damager vi hans XP. Damager hans XP?
Ja, vi smadrer ham ikke. Hvad er det, du ikke forstår, mand? Hvad gør I så efter, I har smadret ham? Så klipper vi hans hår. Trykker hans bumser ud med vores pikkemænd. Han kan se, hvor fucking nederen wow er, mand. Du kommer fra en forening mod curling. Kan du fortælle mig lidt, hvad det går ud på? Det vi gør, det er, at vi lægger på lur bag en bande til curlingturnering. Når Sten så glider hen ad banen, så springer vi frem. Vælger dem med vores koste, og så smadrer vi. Hvad gør I så efter, I har væltet dem med jeres koste og smadret den? Så knipper vi i 5 dage, så de kan fucking se, hvor langtrukken curling er, mand. Jamen, curling var jo ikke 5 dage. Du kommer fra en forening imod curling. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Det vi gør, det er, at vi lægger på lur bag en bande til en curlingturnering. Og så smadrer vi. Hvad gør I så efter, I har lagt ham i lænker og smadret ham? Så knipper vi ham med en trompet, så jeg kan se, hvad fucking nederen håndmusik er.